lavet med min fod. Det er svin. Fuck. Du er så dårlig. Der var fucking mange tidsler i din bad. Det er dårligt at ramme. Fuck, jeg har ondt i benet nu. Hvad? Der var en bad, der skubbede mod og kom lige. Ej, hvad hedder det? Hedder du Louis? Nej. Men det prøver jeg laver ikke et Pytte. Pytte, hvad fuck mener I Jytte? Au! Staffe! Okay, en skill-issue. Så skulle du bare gå til en el. Min tur. Er der salto, mand? Hvad? Kom nu, mand, salto! Fuck you. Min nakke. Min nakke. Mor! Meldehund! Fuck dig. Kan du komme med plaster? Lad være med at råbe, du er fucking hurtigt. Hvad? Ui! Ej. Hvad fucking Jytte? Kæft, du er dum.